I Pro Republic der er træningen opbygget over højintens intervaltræning koblet med styrketræning. Den kombination er med til, at du kan se resultater rigtig hurtigt. På løbebåndet der vælger du helt selv din hastighed. Du kan både være walker, jogger eller runner. Er man walker, jamen så er det stigningen på løbebåndet, der bestemmer, hvor hårdt det bliver for dig. Er du jogger eller løber, så vil det være hastigheden, du skruer op på løbebåndet. Den næste træningsstation, det er romaskinen. Det er en fantastisk maskine i forhold til energiforbrug, for du bruger faktisk helt op til 84% af din muskelmasse, når du sidder på romaskinen og arbejder. Romaskinen er samtidig et redskab, som er low impact, så får du altså ikke de her stød op igennem kroppen. Og det vil sige, at det faktisk er skånsomt, hvis du har udfordringer i f.eks. ankel eller knæled. Vi arbejder både i forhold til pulszoner, men vi arbejder også i forhold til, hvor mange meter på tid vi arbejder i programmerne. På styrketræning der vil du typisk møde 3 øvelser per omgang. Øvelserne er alle sammen dem, som vi meget tænker på som funktionelle øvelser, som ligner noget af det, du laver i din dagligdag, og som du skal være stærk til der. På styrkestationen der har din coach i starten af timen gennemgået alle øvelserne og vist dig eventuelle skaleringer, som du kan bruge, hvis der er en øvelse, du synes ikke passer så godt til dig. Samtidig så vil du kunne følge med på vores øvelsesskærme, hvor øvelserne hele tiden bliver vist, så du ikke er i tvivl om, hvor mange gentagelser du skal tage, eller hvordan bevægelsen eventuelt ser ud. Styrketræningsprogrammet er et full body program, hver gang du kommer til træning, med fokus på forskellige muskelgrupper de forskellige dage, du kommer og træner. Du kan altid følge den intensitet, du arbejder med, og vi arbejder i zoner, hvor vi arbejder i det, der hedder gul, som er let træning, grøn, som er middeltræning, og rød, som er så hårdt, som du nu har mulighed for. Coachen på din træning vil guide alle 3 stationer. Så vil vi fortælle hastigheden over på løbebåndet og på romaskinen, og samtidig også guide både med teknik og intensitet på styrketræningen. Og vi kan skalere tingene, så de passer lige præcis til dig.